Jamen, det var selvfølgelig en god oplevelse. Vi får spillet noget flot fodbold derude. Carl Lett og Christoffer Petersen, vi står her efter kampen, og I har vundet 5-1. Hvad har I at sige til sådan en lækker kamp, I lige har leveret? Jamen, det var selvfølgelig en god oplevelse. Vi får spillet noget flot fodbold derude i perioder af kampen, synes jeg. Så det er selvfølgelig dejligt med en sejr. Det er altid skønt. Ja, og det har vi ikke lige fået lavet med U19 endnu, en sejr. Så det var også fint nok lige at prøve at vinde. Det giver blod på tanden, og det håber jeg bare, vi kan gøre igen på søndag. Ja, blod på tanden, det havde du i hvert fald, Carlette. Du står som dobbelt målscorer her efter kampen. Hvordan har jeg så du selv din rolle i dag? Jamen, det var dejligt. Det er altid dejligt at lave mål. Ja, og jeg har begyndt at lave nogle stykker, så det er dejligt. Jeg selvfølgelig håbet, der er vejen mere. Jeg følte lidt, der lå ind og ventede, men ja, sådan det. Det var sgu okay. Det var godt. Og hvad med dig, Christoffer Petersen? Du spillede også en rigtig central rolle i dag. Hvordan så du dit eget spil? Jamen, jeg synes egentlig okay at få fordelt spillet nogle gange på bolden, og få lavet nogle fine vendinger derinde på midten. Så laver jeg så ikke et mål, det kunne jeg godt have tænkt mig, ligesom Carl, men så kan det blive til en assist eller noget i stedet. Det er også fint, så jeg synes egentlig, det er en okay kamp på min side også. Fedt, den kommer bare næste gang. Kan vi ikke aftale det? Stærkt. Tak for det, drenge, og nyd sejren.